Hej piger! I dag vil jeg gerne lave min parfumesamling. Og før jeg gør det, så vil jeg lige give noget information omkring vores blog. Fordi at, som I nok kan se, så er jeg alene. Og det er fordi, at mig og Amanda har besluttet sammen, at vi skal lave videoer hver for sig. Ved at Amanda hun lagde en parfumesamling op i går, og jeg tror ikke, at hun forklarer noget omkring altså det her med, at vi laver videoer hver for sig. Så det var bare lige noget, jeg skulle forklare. Ellers så starter jeg bare med min parfumesamling. Og den første, jeg vil vise jer, det er denne her. Og som I kan se, så er det Justin Bieber's The Key. Det ved jeg ikke, om man kan se. Det kan godt være lidt svært at se. Og den er 50 ml. Og altså, jeg vil prøve at dufte den, og så vil jeg beskrive med mine egne ord, hvad den dufter af. Jeg synes, den dufter af sukker, og så har den en snert af appelsin og sådan en god håndsæbe, tror jeg. Det er i hvert fald sådan, jeg vil beskrive den. Det er sådan en lidt mærkelig beskrivelse. Den har sådan en nøgle her, og så er den guld og hvid, sådan lidt firkantet i det. Og så hvis man åbner, så er den lilla her. Så. Og den har jeg købt inde i Københavns Lufthavn, da jeg skulle på ferie. Og den kostede, jeg tror den kostede 304 kroner. Hvilket jo er billigere end i Matas, hvor den koster 380 kroner. Så der kan man spare lidt, hvis man skal ud og rejse i tax-free shop. Den næste parfume, jeg har, er denne her Daisy by Marc Jacobs, som I kan se her. Og det er den med det blå låg, som I kan se. Så her kan I se æsken. Der står Daisy Marc Jacobs og Gallant Edition. Som I kan se, så er det 100 ml. Og nu skal jeg også prøve at beskrive, hvordan den dufter. Ej, den har sådan en virkelig speciel duft. Men jeg synes, den har sådan en snert af skov. Eller ikke bare en snert, den dufter lidt af skov. Og mælkebøtter. Og så sådan blomster og mark, tror jeg. Og så altså en sjov ting. Den dufter lidt af bananskræd. Jeg ved godt, Amanda hun har den normale Daisy med det hvidlåg, har hun, og hun har også sagt, at den dufter af banan, men jeg synes, den her dufter lidt mere af bananskræd. Den næste parfume, jeg har, er den her Chanel Change, tror jeg den hedder. Og æsken ser sådan her ud. Og den I kan se her, så står der 100 ml. Men det er virkelig en af mine yndlingsparfumer, som jeg har. Den dufter så godt. Jeg har købt den, da jeg var på ferie. Så derfor synes jeg, at duften minder meget om ferie. Men ellers så synes jeg virkelig, at den er svær at beskrive, hvordan den dufter. Den er virkelig god. Ej, jeg elsker den virkelig. Det er den grønne, og der findes også en i lyserød. Jeg kan ikke huske, hvad den koster, og jeg kan heller ikke huske, hvad Daisy koster. Men i hvert fald, det her det er nok min yndlingsparfume, tror jeg. Den vil jeg klart anbefale jer. Selvom jeg ikke kan huske, hvad den koster, men så ønsker jeg den i julegave eller fødselsdagsgave. Der er lang tid til jul. Konfirmationsgave, hvis I skal konfirmeres. Virkelig en god parfume. Og den næste parfume, det er Someday, som I sikkert alle sammen kender. Det var nok min første parfume. Som I kan se her, så har den sådan en rigtig sød flaske. Sådan hjertenået. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det, men... Og så har den en lille charm her med en nøgle og en hjertelås. Og denne her flaske, selve flasken, eller glas, det er lilla. Det kan være lidt svært at se det her lys måske. Jo, hvis jeg gør sådan her, så kan man se det. Og den er også god. Jeg bruger den ikke så meget igen, men jeg har mest de der Justin Bieber parfumer, fordi at jeg jo netop er belieber, så...
Den dufter så sødt. Jeg kan ikke beskrive. Ej, hvor er det svært at beskrive. Så synes jeg, det er rigtig cool, at alle Justins parfumer kører det der lilla lyserøde look. Måske det er lidt barnligt, lidt pide, men jeg synes faktisk, det er ret nice. Men hvis jeg skal prøve at dufte til Girlfriend, den kan jeg slet ikke beskrive. Den er god, den er sød, den er sådan varm. En varm duft, hvis man kan sige det tror jeg aldrig, jeg har hørt før. Udtrykket varm duft. Men det synes jeg, den er. Den er sådan... Den er kærlighed. Den er... Ej, det er svært. Det kan jeg simpelthen ikke forklare. Og den her parfume, den er 50 ml. Den koster så 380 kroner i Matas. Og den mindre version, der er 30 ml, koster 280 kroner. Og den anden sidste, jeg har, den her Green fra Black Onyx. Det er også 100 ml. Æsken ser sådan her ud. Den er lidt kedelig. Og den er faktisk købt i Føtex eller Bilka til 55 kroner eller sådan noget, hvilket er vildt billigt. Og den dufter virkelig godt, synes jeg faktisk, i forhold til sådan en billig parfume. Så er æble og græs, synes jeg. Meget naturligt, meget enkel også. Og jeg bruger den faktisk også rigtig til hverdag, fordi at altså jeg kan ikke lide at dufte af Girlfriend og som det er Key, fordi jeg synes, de er meget stærke i det og meget søde i det. Og den her, den er meget mere naturlig i det. Så faktisk er det her en efterligning, eller en kopi, jeg ved ikke, hvad man siger, af en efterligning af Be Delicious, som er fra DKNY. Ja. Jeg synes virkelig, at hvis du kan lide Be Delicious, og måske synes, det er en dyr investering og altså bruge mange penge på det, synes jeg, at den her Green er et godt alternativ. Nemlig fordi, at den er billig, og den dufter rigtig godt, og meget enkelt, meget naturlig, og så den dufter faktisk af det helt samme som Be Delicious. Og den aller sidste og den aller nyeste parfume, jeg har, det er denne her. Det er den her Perfect Drug Medina by Gush. Det er lidt svært at se, fordi jeg elsker virkelig den her parfume. Jeg ønskede mig en julegave, og jeg fik den af min farmor og farfar, hvilket ikke er så relevant. Men det, jeg synes virkelig, at det er en rigtig fin flaske, og Amanda har den også. Og det var faktisk, da jeg duftede hendes, at jeg tænkte, ej, den her, den bliver simpelthen nødt til at have. Det dufter, oh my god, fantastisk. Den dufter også meget enkelt, lidt af mandarin, synes jeg. Og man kan ikke rigtig beskrive, hvad den ellers dufter af. Honning måske, en lille smule honning. Hvis man ryster den her flaske nok, så der glimmer og glitter og alt muligt, og det er virkelig sødt. Jeg mener, at denne her parfume har kostet 300 kroner eller sådan noget. Jeg ved ikke helt, for jeg fik den som sagt i julegave. Man kan i hvert fald købe den i Matas, og jeg ved, at du også kan få en gaveæske, hvor der er en mascara og en deodorant, tror jeg. Og gaveæsken koster så også 300 kroner, hvilket er lidt ærgerligt. 300 kroner bare for den her, så det var jo lidt øve. Så det var min parfumesamling, og jeg håber, at I kunne lide den. Jeg ved godt, at jeg måske ikke havde så mange parfumer igen, som jeg ved, Amanda, hun har rigtig mange parfumer. Så det her, det var jo ingenting i forhold til hendes parfumesamling, som hun lagde ud i går. Så håber I vil like videoen, og I vil se flere videoer fra os, så husk at abonnere. Og så må jeg også gerne komme med nogle videoforslag, fordi at jeg har ikke så mange idéer. Så må I have godt, og så ses vi i vores næste video. Hej hej! Okay, der var lige nogle